Hey YouTube, og velkommen tilbage til noget Faction på factioncraft.dk. Men ja, vi kan videre med texture pack nu. Jeg fik dem til at virke her i går, så det er mega awesome. Og jeg også lige, jeg skulle til at optage, der kommer jeg til at trykke F10. Den lukker simpelthen bare spillet ned instant. Og nu ved jeg ikke lige, om spillet det er for højt for jer, men det håber jeg sgu ikke. Så, men det er fedt nok. Det var ikke lige dernede, vi skulle ned endnu. Og så, hvis I ikke har lagt mærke til det, så har jeg lige fået udvidet det her. Som også dejligt, fordi så kan vi jo få et træ mere måske. Måske skal vi udvide lidt mere igen, men det kommer også, at jeg har været ude og hente det her. Så vi kan få lavet noget. Jeg ved faktisk ikke, om I var med til det. Jo, det tror jeg faktisk, I var. Og jeg har været nede og hente jern også. Og fundet to diamanter og et par kister, fordi det ved jeg ikke, om I kan gøre nu. Men lige dernede, der er der sådan cave system mineshaft, eller hvad? Hvad fanden folk de kalder dem? Mineshaft i hvert fald bare. Og der var der, der fandt jeg to kister nede. Det er også nok derfor, det kan vi lige gøre, når vi lige har været heroppe. For jeg skal lige se, om det er dag eller nat. Fordi jeg har kun været ude og skaffe en seed. Vi skal ligesom have noget mad. Godt, så vi henter det lige noget mad så. Fordi at jeg har heller ikke... jeg kan heller ikke løbe. Og så det eneste, der er... Ej, der er noget græs nu også her. Men jeg går i hvert fald ud fra, at I ved, hvilken texture pack jeg bruger. Det, jeg bruger den samme som GXP Gaming. Og det har jeg også altid brugt. På den der bare, at jeg egentlig ikke kunne få det til at virke på min Windows her. Det virker fint på min Mac nemlig. Så... Men ellers har jeg altid brugt det sådan, når jeg kunne. Og så fik jeg den endelig til at virke i går. Vi har to seeds. Det er jo awesome. 3, 4 har vi gammelt op på den nu. 5, 6, 7. Der er en ko. Mæh. Undskyld. Mæv. Kan jeg hjælpe med at bygge? Nej. Der er et fedt træ, der er træ. Det der er et fedt sted, der er et træ. Det var sådan, det var. Det der er et fedt træ, der står træ der. FAM. Så, men jeg har jo også fået skaffet mig nogle jobs. Så jeg har jo tjent en del penge også på miner sådan lidt. Så det er jo awesome. Nu har vi 8 seats. Var det ikke noget, vi havde 4 brød? Åh, vi har 12 brød. Nå ja, jeg fandt sgu da også, jeg tror det var 6 brød dernede. Så det er jo bare awesome. Så vi prøver at gå ned og kigge her. Nej! Og fordi jeg hopper det, fordi man kan critte. Lag lige nu, mand. Det er ikke fordi, de skal load det her område hernede. Skal vi lige se, jeg tror faktisk, jeg fik taget den. Nej, den er lige der. Der har der været en. Så det er jo awesome. De er jo nemlig begyndt at spawne i Minecraft og sådan noget, åbenbart. Det giver ingen mening, men det er sgu sandt nok. Og jeg er allerede level 6 i mining. Det giver gode penge, så vi kan claim senere. Så vi kan blive en rigtig stor base. Så
Jeg har fået en zombiehjerne. What a flash. Den er sgu da opdateret siden. Sådan ser den der vist ikke ud i GX. Undeligt. Den hedder i hvert fald det samme, og det kan I også godt se. Og hvis det kan vi også godt se, hvis vi skal have en. SP Hacks. Spax. LOL. Nå, det er deres version. Jeg tænkte også lige, at vi lavede kommet i 3'eren. Men skal vi så ikke lige sætte noget? Og nu har jeg fået en kat helt op i face. Så det er jo awesome. Wow. Snu sådan lidt til mikrofonen. Jeg kan ikke se en ski. Og kan du lige fuck af? Sådan. Ah, den er til at blive nat udenfor, så det gider vi faktisk ikke. Toto Tige. Det er sgu da et underligt navn at have. Men så tænker jeg lidt, at vi bare skal gå rundt hernede og finde en masse ting. Jeg kan godt bruge noget med kul. Jeg skulle altid ret lige have noget kul og sådan lidt. Og så kommer også stige lidt level. Vi skal jo ned og få en flere diamanter, så vi kan lave en jern, nej, en diamond pickaxe. Så vi kan få en så vi kan få, hvad fuck er det hedder, nether portal. Og så skal vi også bruge kul til en masse der er et eller andet, ja. Min trappe er lige herovre, eller sådan noget. Nu spammer jeg lidt chat med, at jeg går ud og ind af min egen område her. Det var da bare lidt nære. Så fik vi sgu lidt mere kul. Vi har ikke noget træ, nej. Så håber jeg bare, I kan se. Wow, mange. Fuck. Det var lidt nærende, det. Så er der en edderkop derovre. Jeg håber ikke, det her det er for mørkt for jer. Der går også mineshaft derop, så. Nej! Jeg vil ikke dø! Nej! Jeg fucking vil dø! Hvis der kommer et eller andet bag, hvis der kommer en creeper bagfra, så dør jeg, fordi jeg kan ikke jeg kan ikke nå at flygte fra den. Fuck. Hvad fuck? Jeg havde jo godt set den, så hvorfor fanden reagerede jeg ikke på det? Okay så, man kan da bare ikke nu at gå nogen steder hen. Nej. Men what the fuck? Jeg har været her før, ja. Derop kan jeg faktisk godt huske.
Skal vi ikke bare gå tilbage, og så vente til vi har noget ordentligt armor, og så videre? Gå under væk. Hvor fanden var det, vi ikke kom herover fra, for fanden der? For Farnø. Hvad fanden sker der? Min FPS er lidt fucked lige nu. Nu går det op på 60 igen. Se, og så kommer vi vist herover fra. Jo. Nej, krit for satan der. Jeg har fået en hjerne igen. Level 3 hunting. Awesome. Så vi får se... Bal. Øj, det er jo da en masse fede ting. Eller en masse fede penge. Så kunne man altid lige tage over i shoppen for at købe lidt ting. Det der, jeg tror også godt, det er en god idé at have på sig altid. Var den vokset engang, den der? Nej, det var bare fordi, jeg var så langt nede. Hvad fanden skal der for min FPS, mand? Jeg kører kun. Jeg plejer fint at kunne gøre med det tekstur på her, mand. Nej! Den døde er faldet ned. Det var lidt pinligt for den, måske. Og så er det lidt kul, og når man så ser med mor på, så kommer der lidt fortune ind over det, og så går, øj, det er bare så lækker. Kom så, level 20. Nej, jeg er fucking dead på level 20. Jeg har en awesome måde for, at vi lige kan stige det sidste level her på. Eller for lige at få det sidste XP. Fordi vi har nemlig noget jern, der skal ind her. Så det smider vi sgu da bare lige ind. Og når jeg så tager den ene ud her, så skulle jeg gerne få... Bare... What? Sådan det. Awesome. Selvom vi stadig mangler lidt dia, men det kan man jo altid lige fremskaffe sig. Eller man kan jo ikke fremskaffe sig det på sådan. Jeg håber, I forstår, hvad fanden jeg mener. Nu har jeg sådan lidt idé om, at jeg egentlig bare laver den her ned til lag 12. Så kan man altid gå ud der, hvis man vil det. Men skulle vi ikke bare lige for en sikkerheds skyld lige have noget lys med noget? Fordi på den tidspunkt, så bliver det jo mørkt. Har vi gået den der? Så laver vi sgu bare noget. Det er lige meget. Wow, min inventory fucker. Det er så det, som der går lidt galt her. Det er, at det simpelthen bare fucker op alle sammen. Så det er lidt irriterende. Hvad fanden laver jeg? What the fuck? What, man? Prøv at se her. Nu stopper jeg lige hurtigt optagelsen, så vi ses lige om 2 sekunder. Godt så. Nu har vi lige skiftet texturepack igen. Jeg kan simpelthen ikke lige få SP eller specs til at virke. Så vi kører i LB Photo Realism. Og det burde ikke fucke op i hvert fald, og det gør det heller ikke. Perfekt. Der er lige nogle ting, man godt lige kunne forveksle lidt, men ellers så synes jeg også, det ser awesome ud. Elsker alt sammen. Så selvom mit svært er lidt tyndt,
Og der sammen med pickaxen, man, de klarer det sgu godt. Og vi fik lavet noget lys. Og nu håber jeg ikke, I har noget imod det texture pack her. Fordi at det er sgu også et, jeg elsker. Jeg elsker meget, meget dybt. Men... Men alligevel, min FPS, den går simpelthen så langt ned. Så det er en lidt sjov video, det her. Det er en video, hvor man lige skifter mellem en masse... texture pack. Jeg tror, der kommer et eller andet dernede. Ej, det er dernede. Godt så. Nej! Så det var pisse irriterende, at det ikke lige gider virke, som jeg vil have det, skal det. Det der kan jeg bare ikke lide. Så, men vi skal til at grave lidt i dirt nu. Så det var faktisk ikke så meget dødt, vi skulle grave i. Og hvad er vi på? Vi er på lager 22. Og der er der jern. Så vi så ikke lige have det med os her. Og vi skal også lige have noget fuld HP. Lys. Kan få det heldigt, at vi lige graver udenom det dødt der. Jeg hader dødt, fordi vi heller ikke har nogen skov ligesom. Og så fordi jeg siger, at jeg hader dødt, så skal der selvfølgelig komme dødt der, ikke? Det var faktisk ikke så meget. Hvad er det, jeg ser derovre? Er det bare lige de, eller er det bare lige de? Og blev der bare lige læk og mørk og... Wow, der er noget, skulle jeg sgu ikke ned. Sådan der. Så fik vi sgu lige lukket det af. Skal vi så lige prøve at se, hvor mange der er? Er der kun 3? Nej! Men så bruger vi simpelthen bare den der. Øver, mand. Der kommer ikke 40 ud af det. Wow, jeg kan høre en slime også nu. Så, men vi fik 3 diamanter, så nu har vi 5 diamanter. Det er awesome. Jeg kan høre fapping. Jeg kan høre fapping. Nå. Jeg kan høre fucking fapping. Wow, fapping.
dø, motherfucker. Nej. Kom så. Stop det fabbing. Det er ikke for lov til. Så vi kan jo også lige syge slime sidder sådan en stor motherfucker der. Det er da også bare fedt. Wow, og der kommer der tre. Jeg blev da helt bange der. Ej, det var da bare slemt. Det skider vi skønligt ikke at tage endnu. Jeg vil bare gerne op herfra. Og igen, der er... Ah, okay, det kan vi faktisk godt lige. Det er bare lige stå her. Vi har allerede fået saplingen, så lige. Vi har faktisk fået to saplinger. Det er sgu bare fedt. Så den lige tager lidt sin 10 her. Det er vist den sidste. To sekunder. Sådan lige. Så har vi 5 diamant. Så kunne man jo godt lige... Når man lige har den, ikke? Om det så lige tager lidt tid, det... Jeg er lidt lige klar med. Så når vi lige har plantet træer, så stopper vi sammen for i dag. Så kom så. Bum. Og så går jeg simpelthen lige herop, og så vil jeg bare sige tak fordi så meget, YouTube. Vi ses på et andet tidspunkt. Goodbye.